Vi er tilbage igen, mine damer og herrer, med den ugentlige Food Champions Rewards pay-opening. Oh yeah! Hvis vi ved, hvordan det gik mig i den her uge, så se videoen. Jeg lagde op af mit recap, og så Why are we still here? Just to suffer. Har du, ligesom jeg, også en lille så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på utnice.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden KRAUSE for at få 5% rabat. Men ja, derfor betyder det også, at rewards'en er ikke sådan super, super vanvittige. Vi har i hvert fald den der Premium Team of the Week pakke, hvor du bare får det, du er Team of the Week spiller. Hvilket er lidt nede, for det er faktisk et virkelig... Det er virkelig okay Team of the Week den her uge her, men it is what it is. Vi må bare åbne det, vi har, og jeg har lavet en masse andre spændende pakker, som også skal åbnes. Så lad os starte med, hvad vi trods alt stadigvæk har, hvilket jeg er meget overrasket over, at jeg fik 4 wins, og alligevel så får jeg 2, altså player picks, hvor der ikke er noget maksbegrænsning på at rating eller sådan noget. Så jeg fucking take it, big up EA, lad os håbe, at I også rent faktisk vil give os noget. Der er værd i det her picks. Til første her får vi... Wow. En Jonathan David. Okay, eller Jonathan David. Jeg ved ikke, hvor du ligger lige trykket der i navnet der. Men det er jo faktisk virkelig godt. Hans kort ser underrunningly ret decent ud. Sådan han ikke lige har forstår skills. Men ellers er det jo faktisk et nice kort. Og det er surface rated. Not bad. Vi tager den næste. Igen, please. Et eller andet decent her. Yeah. Okay. Ja, så var det så heller ikke... Bedre end det, kan man sige. Vi får ham her, Odero, fra Italien. Og that's how it is. Men prøv at høre, Jonathan David, ja tak. I don't fucking mind. Virkelig, virkelig et godt pick i forhold til, vi kun fik 2, og vi kan vælge mellem 3 spillere i de 2 picks, så not bad. Men nu er det altså tid til, vi hopper ind i pakkerne. Vi kan se, vi har en masse pakker liggende her, inklusive også den her 5-spillerpakke, hvor får man lavet det der SBC's, der har været ved Champions League og sådan noget der. Men ja, lad os bare komme i gang med pakkerne og se, om der rent faktisk er noget godt, vi kan få. I hvert fald ikke i den første. Nej, hvad? What the fuck? Det... Ja. Ja, det var lort. Oh no, gringe! Jeg ved godt, I alle sammen synes, det var en lorte joke. Der lavede lige en dobbelt på jer. Okay, nu stopper jeg. Det er de her 2 sjældne spillere. Pakke, vi har en sjældenspiller på 2. Altså, det er sådan, at man får så få spillere, at altså, du skal være heldig. Så er vi heldige. Det er jo det store spørgsmål. Show us. Vi er ikke heldige. En sjældenspiller på 82. Altså, det betyder, at du får en sjældenspiller på 82. Det er ikke sådan. Det er ikke sådan minimum 82. Nej, du får 82. Og du skal bare leve med det. Eller never mind. Vi tager den næste. Og får en 83 her. Gør vi det? Ja, vi tager den 83. Ja, okay. Der var I gav, men det var alligevel sødt af jer. Altså, der må jeg sgu tage hatten af for jer, EA. Virkelig, altså, at I lige tænker, okay, lad os lige give mig en 3-4-fester. Meget sødt af jer. Meget sødt af jer, EA. Stop lige en halv, jeg ved godt, hvad I alle sammen sidder og tænker derude nu. Jo, Kraus, hvad bliver der, din sponsor? Er der ikke en sponsor? Jo, selvfølgelig er der en sponsor. Ja tak, det er Neva.com. Shoutout til dem. Betaler sponsoreret for det her indslag her, men jeg bliver ved med at nævne det, fordi det er... En fed service, de har derinde, og de hjælper virkelig med at drive kanalen rundt her. Så shoutout til dem. Hvad er Neba.com, spørger I? Ja, det kan I se på skærmen her, hvis jeg kunne sætte min cam på. Nice. There we go. Så ja, de kan se det. I kan se det her, som sagt, Neba.com. Det er lidt det her, jeg kører fra, hver gang jeg skal bruge et... Hvis I har det. Hvis jeg skal bruge noget, så går jeg og kigger, har I Neba det? Og hvis I har, så kører jeg det derinde. Fordi først og fremmest, lynhurtig service. Hver gang jeg har købt herinde, for har jeg fået mit produkt. Sådan der. Det kommer med det samme. Koden virker. Det hele det kører. Og så er det også bare fordi, det er super billigt. Hvis du står og mangler PlayStation Network kort, du kan se det hernede. Hop ind og tjek det ud. Hold øje med det, fordi ofte så er det billigere at købe herindefra, end at købe det selv gennem PlayStation Network. Så altid gå hen og tjek. Du kan få 500 kroner her, for eksempel. Om det så er 60 euros værd, der kan man altid lige gå ind og tjekke det op. På valutaomregner og sådan noget, der altid har styr på det, inden I bare køber det blindt. Men tjek det altid ud, fordi oftest, som sagt, plejer det at være billigere at købe herindefra. Også hvis I køber PlayStation Plus memberships. Eller hvis I køber spil til Steam, Xbox, PSN, Nintendo Switch, bro, de har det hele herinde. Og igen, så er det som regel super billigt. Så tjek det ud, og shout out til dem. Og shout out til EA, som forhåbentlig giver os noget godt i vores packs. Møs til jer. Vi tager en Team of the Week. Og vi tager en Gustav Isaksen, den gode gamle, ja da. Why not, altså. Det er bare nede, når du får Team of the Week, og så ikke engang kommer lysende frem, så ved du, okay, så er det ikke engang særlig godt. Også fordi vi har også en 3 danskere i det her Team of the Week. Der er Isaksen, der er Beck, og så Schmeichel.
Vi tager der en af dem. Gode gamle. Og ligger der ellers noget godt, det gør der dog ikke. Men altså, hey, altså han røg selvfølgelig bare til discard, men altså stadigvæk. Jeg skulle da, at du har sådan en pakke her, hvor der står, garanterer en sjælden guldspiller med en vurdering på minimum 75. Altså, minimum 75, så er ikke ligegyldigt at skrive. Hvis der bare står, garanterer en sjælden guldspiller, så ved vi vel, det er minimum 75. Men nice nok, anyways, vi har sådan en af dem her. Altså, prøv at høre, hvis surely not, så har EA vel ikke tænkt sig bare at give os en 75 rate her. Altså, surely not. Der kan man jo bare se. Det havde jeg ikke forventet. Så nu har vi så de her lidt andre pakker her. Vi har en pakke med 8 ligaspillere, 8 Premier League spillere og 3 Premier League spillere. Hvor her er der 5 af dem, der er sjældne. Nej, undskyld, 3 af dem, der er sjældne. Her er der kun en enkelt af dem, der er sjældne. Så lad os starte med den. 3 Premier League spillere, 1 sjældne. Who knows, om vi kan få noget godt? Well, det ved vi i hvert fald nu, det kunne vi ikke. Er det Ruben Neves? Det er det en gang. Det er den anden portugiser. Eller den tredje, måske fjerde, femte, sjette, syvende og den niende portugiser fra Wolves. Men stadigvæk. Så spørger den her i stedet for. 8 Premier League spillere tager vi. 3 sjældne igen. Kunne være der lå noget godt i? So far so good. Oh, er det en hey, okay, what the fuck? Vi tager en fucking Erling Haaland. Let's go. Han går der og laver breakdance på os. Okay. Look at him go. Bare en mand på 2 meter og 140 kilo, der bare flyver rundt og laver breakdance, jeg ved ikke hvad. Fuck, hvor nice. Også fordi jeg ser Norge, og jeg tænker, så er det vel Ødegaard. Det kan vel ikke være andre sådan rigtig. I hvert fald ikke, hvis der kommer bort fra, man kan Ødegaard hurtigt bort i sig selv. Det kan jeg ikke engang huske. Men fuck, hvor nice vi får Erling Haaland. Det er fucking godt. 88 rated. Kanon SBC-foder. Og nederen han ikke rigtig går for noget længere, fordi i starten gik han jo sådan for sådan 200k. Det har jo været en insane pack, det her nu. Ja. Nu skal der ikke så meget mere ved det, kan man sige, men stadig virkelig, virkelig godt. Så se, om vi kan ligesom replicate den succes med den her. No. Vi har stadig de her premium jumbo guldpakke, stjernespiller guldpakke, og så de her sidste pakker, jeg har liggende til sidst. Lad os tage den her premium guldpakke. Lad os få det ud af verden. Jeg tænker, de der, det der fem... Oh. Oh. Vi tager lige en inform igen. Inform rockout den her gang. Ja tak. Jeg har en pæt ind, så lige... Lav golfjubelscenen. Det havde jeg ikke lige... Det havde jeg sgu ikke lige regnet med, at den kom den pakke der. Også fordi jeg skulle lige til at sige, at det er nok de her pakker, jeg forventer mindst at få noget godt i. Så får vi bare lige ham. Så altså, hvem siger, vi ikke skal gå ud og kunne gøre noget lignende i den næste pakke? I hvert fald bort. En argentinsk målmand, vi tager en Emiliano Martinez. Vi tager en Debo. Og vi tager endnu en inform også. Tydeligvis Kleindienst. Okay. Og Mason Mount får vi også lige sindssygt meget godt foder, vi får her. Det tror jeg sjældent, jeg oplever, at vi får så meget godt foder i den samme pakke. Det er virkelig, virkelig nice, det her faktisk. Så det må de da gerne fortsætte med. Vi har endnu en stjernespiller guldpakke. Denne gang er det ikke tradable, men der må stadig ligge noget godt. Hvad? What the fuck? Road to the final? At tal? Shit, it got caught? What the fuck? Ayo, what the hell? Hvorfor er det her low-key en god pakkeåbning? Jeg ved ikke, hvad han går for. Holy shit, han går for sådan 200k. Oh my fucking god, det var lige pludselig en god pack. Jeg så kort og tænkte, okay, det er godt. Måske går det på sådan 50k. 200k, bro. Så selvfølgelig er han tradable. Så jeg kan ikke sælge det. Det er lidt nederen, fordi selvfølgelig vil jeg bare gerne coins ind på kontoen. Men på den anden side, det her det er et fantastisk højrebakkort, du bare kan altså smække ind. Han har forstået skills, så fag på. What the fuck, bro. Og kortet kan jo da blive bedre. Altså, jeg kan da se, at... Nice vandt 3-0 i den første kamp mod Athletic Bilbao. Så altså, hvad mindre de choker den fuldstændig, skal passe på med jinx, men de går nok videre. Så det her kort igen bliver jo mega upgraded. What the... Mega random, men er du dum? Det er et godt kort, det der. Jamen lad os se, om vi kan keep it up i den næste. Vi tager... What the fuck, bro? Hvad foregår der her? Hvem tager vi her en Emil Forsberg den her gang? Altså, hvad er det, jeg videre til lige her? Det er det mest random shit nogensinde. Jeg tænkte, den her pakkeåbning her, lad os nu bare se, om der er et eller andet godt i. Nu får vi bare god spiller. Gang på gang, vi har fået Haaland og alt muligt også. Nu får vi en Emil Forsberg, nu har vi fået en Road to the Final Conference League. Har vi lige fået en med Champions League også. Hell fucking yeah, hvor er det godt. Igen, spørgsmålet er, om han sådan rigtig godt for noget, det gør han ikke.
Han er så heller ikke, igen, tradable, så det er fint nok. Det er lidt irriterende igen før med, at han var tradable, eller han er untradable at tal. Fordi det er sådan lidt, det er så mange coins, og det er bare sådan, nu er jeg tvunget til basically at bruge ham. Jeg har allerede ham der, Di Lorenzo, som jeg fik i låst i sidste uge, som også er en god højreback. Så ja, det er lidt nederen. Men stadigvæk, Emil Forsberg, ja tak. Så er der kun to pakker tilbage nu. Vi har den her megapakke, som rent faktisk kan handles. Og så har vi den her 5 spillerpakke med 84 i plus. Så lad os starte med megapakken, og lad os se, om nu hvor vi rent faktisk kan handle, hvad vi får i, så vi får ikke noget godt. Okay. Well. Det var meget skuffende. Ordentligt set, den her pakkeåbning har altså ærligt været super godt. Der har også været nogle af pakker, der ikke har taget med, hvor vi trods alt har fået alligevel noget, der har været 84 rated osv. Så alt i alt, virkelig god pakkeåbning. Virkelig gode spillere, vi har pakket samtidig med bare en helvedes masse godt foder. Så lad os tage den sidste her. 5 spillere pakke. 84 plus. Lige så simpelthen, vi kan runde af på et eller andet, der bare er lidt decent. Lad os se, hvad det bliver til. Angriber fra Spanien, okay. Så blev det vist heller ikke bedre end dag. Så var EA sådan lidt så. Nu, Kraft, nu har du haft. Nu har du shined. Nu har du haft din, din historiske tid. Vi giver dig Jakob Aspas til at runde af på, okay. Well, ligegyldigt hvad, ligger der jo sjovt nok kun minimum 4-4 traded. Resten af dem, der ligger en enkelt Kovacic, han er nok untradeable, tror jeg. Det var han sgu ikke. Fair play. West Ball, Mertens, Kostic. Alt i alt, igen, super, super, super godkendt pakkeåbning, det her på så mange forskellige måder. Så ja, som I kan se her igen, der ligger den sidste her, 88 plus og 89 plus, de her icons her. Den her World Cup, eller Prime slash Mid, Icon Pack, whatever. Jeg har officielt optaget alt det, der fører op til. Jeg skal egentlig bare have åbnet pakken, så den video, den er, nu har jeg sagt det igen i så lang tid, men nu mener jeg det, for real. Den er lige rundt om hjørnet, believe me. Så jamen damer og herrer, det var det for den her video her, pretty much. Det var faktisk en rimelig stabil pakkeåbning end det med at blive. Så ja, yeah. Anna kan sige en tak for at smide alle sammen. Smid like på videoen, hvis I nyder den, subscribe, hvis I vil se mere. Peace out.